Hvad laver du? Jeg så lige fra hans vinkel. Var han totalt wrecked, eller hvad? Nok det mest griner, jeg nogensinde har set. Han var bare totalt wrecked, ikke? Ah. Hun vidste ikke, hvad han skulle gøre sig selv. Ej, det vidste han til. Jeg stod bare og tænkte, hvad... Han tænkte bare, fuck you, take a look at my boat. Okay, det var herfra, jeg begyndte at spække dig. Personligt. Faktisk køligt nok, at ham der han laver larm derovre. Jeg har ikke tænkt over før. Ram!